Hvorfor politiet? Altså, historien er jo sådan set, at jeg jo, siden jeg blev født, har været selvskrevet til. Min far var, min mor var, min mormor var. Men altså, jeg har aldrig forestillet mig, at jeg skulle følge i deres fodspor. Og være med i den del af det. Men jeg var til en konference i USA, hvor jeg ligesom fik et indblik i, hvordan det også kunne være. Og det var også der, jeg mødte min partner. Men jeg gør det jo, fordi jeg godt kan lide jagten, ikke? Altså, jeg kunne jo også være en af dem, der sad hjemme på kontoret og skrev på deres skrivemaskiner og sad nu som alt papiret. Men det er sgu ikke mig. Want to stop for some coffee and donuts? Oh. Jo, det er noget, vi venner, de har ville lige siden de var helt små. Også altid har prøvet at få mig sådan lidt med på. Jeg ved ikke, jeg har altid syntes, det var sådan, i starten synes jeg, det var sådan lidt nørdet. Især fordi der er så meget bogligt, der er utrolig mange regler, som man skal sætte sig ind i. Hvor det så først senere er fundet ud af, at man ikke behøver at sætte sig så meget ind i det igen, bare man lige sådan har. Så kan det faktisk sagtens lade sig gøre. Det er jo spænding. Altså, det findes jo ikke lige. At få lov til at gøre det her, det er jo... Det er jo gammelt. Det er jo en drengedrøm. Stop. Yeah, we saw him walking down the street. And yeah, it was pretty hard to catch him, but yeah, we got him. Mine metoder? Ja, det har jeg jo hørt for.
fra chefen et par gange også. Men man kan måske sige, at de er kontroversielle. Det vil jeg da gerne give mig ret i, men du kan jo rigtig argumentere mod tallene. Så længe der er plus på kontoen. Altså Dan han er til fare for sig selv og andre. Han startede på gaden, hvor jeg selv har arbejdet mig op, og jeg startede med at være blandt dem, der var på kontoret. Jeg har flere gange været ude hen på en bar et eller andet sted, hvor han har stået døddrukken. Men det er jo en del af det at være makker, at man hjælper hinanden med de op- og nedture. Nu må du holde op med det der. Du skal ikke have noget ind i. Ud med dig. Ud! Nej. Hvad fanden? Tag flasken frem for helvede. Rolig nu. Det er snap af, mand. Du står herovre, når man gerne vil købe noget, ikke? Kraftedeme, ja. Så rolig nu. Nu tager du lige ham med ud her. Jeg skal overhovedet ikke nogen steder med hen. Så stop. Jeg tror inderst inden, at begynde på det her har været med til at redde hans liv. Jeg spiller aldrig en skid. Jeg spiller aldrig dig, så jeg rolig nu. Nej, jeg gider kraftedeme. Vi vækker dig her i aften. Mere stone, så hvad fanden? Vi ses godt. Han er en god politibetjent. Det er han god til. Carsten, han skal være glad for, at jeg er hans makker. Carsten, han er meget old school i det. Går efter bogen, og han har den her rolle, han har fået opbygget sig igennem de sidste 10-15 år, som virkelig er den hårdkogte strømmer, der går 100% efter bogen. Der er ingen dække der overhovedet, ingen slinger i valsen. Så jeg tror, det er godt, at han har fået mig med. Where did he go? He went down to the... Man. You can't run the red light. He's down the harbor now. Run the red light! No, I'm not gonna run the red light. It's just gonna... It's suspicious. I can see him from here. And he's turning left. Get the license plate. Jeg har jo efterhånden gjort det her i lang tid, og i rigtig mange byer. Men jeg var med til at starte det i den her by. Og det er også den første by, hvor jeg har været på gaden. Mit forbillede er helt sikkert Mel Gibsons rolle fra Dødbringende Våben. Så og selv få lov til at ligesom tage den rolle på sig og udleve den hver tirsdag er jo helt fantastisk, en helt fantastisk mulighed. Og det er noget, jeg tror, jeg vil blive ved med i mange år nu. Og også måske, hvis jeg en dag får en søn, så bare ham til det også. Nå, så tror jeg... Og du er på vej? Ja, jeg triller sgu hjem af. Jeg skal hjem til konen. Nå, ja. Hun har lavet stegt flæsk. Ja, det det kan man sgu ikke... Nej. Men næste gang, næste tirsdag, Ja, jo, men jeg tror, jeg bliver der. vi mødes bare hjemme med mig, ligesom sidste gang. Ja, det bliver fint. Ja. Så, yes. For nylig der har opbakningen bag det her projekt været kolossal. Medlemstallene stiger og stiger, og vi er også begyndt at snakke om det i klubben, både til at gøre det tirsdag og torsdag. Ringer du til Niels med det han tog til at tage chips og sådan noget? Jo, det gør jeg. Jeg får fat i ham. Jeg har hans nummer på telefonlisten, så det har jeg. Nå ja, for fanden, Yes. ja. Cool. Ja. Tak. Ja, vi snakker. Vi ses. Ja, det gør vi. Før i tiden, der var rollespil, det var sådan noget med troldmænd og orker ude i en skov. Men jeg er da sikker på, at fremtiden det bliver at lege politibetjent. Helt sikkert.